Det her, det er sådan, du tror, en hacker er. En sur teenager på et kælderværelse, der er sur på en eller anden virksomhed, som har pisset ham af, gjort et eller andet, og nu vil han hacke dem for at få hævn. Den holdning er det, der gør, at du tror, at din virksomhed ikke er i fare. Og det er en falsk overbevisning. Her ser du, hvordan det er fordelt med de virksomheder, der bliver ramt af hackerangreb i dag. Virksomhederne mellem 11 og 1000 ansatte, som udgør langt største del af de virksomheder, der er i Danmark, det er 70% af de virksomheder, der bliver hacket i dag. Det vil sige, at din virksomhed er lige nu i markant risiko for at blive hacket, og ikke omvendt. Der er rigtig, rigtig mange penge i den her industri, og det eskalerer, og det er en eksponentiel udvikling. Det går kun én vej, og hvorfor? Fordi det nu er tilgængeligt for alle, det er ikke kun specialister. De her værktøjer til at hacke med er tilgængeligt for alle, og der er mange penge i det. Udfordringen som der er for dig som leder, det er, at du bliver draget personligt ansvarlig for virksomhedens data. Og alle kommer under angreb. Alle. Enten så kommer de igennem, eller også er det ikke så slemt, eller hvad ved jeg, men alle kommer under angreb. Og du bliver nødt til at forholde dig til det trusselsbillede, der er som leder. De færreste virksomheder har et beredskabsniveau, der er tilstrækkeligt. Og i forhold til NIS 2, så bliver du som leder draget personligt ansvarlig for virksomhedens cybersikkerhed. Og det er dig, der har dokumentationspligten. Og hvad kan du så gøre ved det? Jo, du kan starte med at anerkende, at virkeligheden er, som den er, og ikke som du forestillede dig, den var. Så kan du få et overblik over din virksomhed. Når du har overblikket, så skrider du til handling. Du skal udarbejde de nødvendige kontroller, og så skal du teste dit beredskab. Og det skal du gøre kontinuerligt. Alt det her, det er det, jeg kan hjælpe dig med. Så du får styr på din virksomhed, og så kan du rent faktisk koncentrere dig om det, som du er ansat til, og det, som du gerne vil, og lede din virksomhed.